Muldvarper. Et af de mest ødelæggende skadedyr for din græsplæne. De graver og laver bunker af jord alle steder i haven og på græsplænen. Suicidino har løsningen. Suicidnos muldvarpefælde. Den er meget simpel og nem at sætte op og utrolig effektiv. Her kan du se, hvordan du gør. Find først gangen. Start ved en frisk bunke jord, og med en pind eller lignende, find gangen. Når gangfinderen nemt går igennem, har du fundet gangen. Lav et hul, som passer til, at fælden kan være der, og tjek, i hvilken retning tunnelen går med din hånd. Fyld hullet op med lidt løst jord. Du skal ikke trykke det sammen. Så nedsætter du fælden i det løse jord, så benene passer med retningen af gangen, og åbner for fælden for at gøre den klar til brug. Kontroller, om fælden lukker ordentligt ved forsigtigt at skubbe håndtaget nedad. Til sidst, kom løst jord omkring fælden, så lys ikke kommer ned i gangen. Fælden er nu klar til brug. Tjek løbende, hvordan det går, og om der er en muldvarpe i fælden minimum hver anden dag. Nem at bruge, 100% effektiv. Slå muldvarpen ihjel hurtigt og effektivt. Tag en nu og se forskellen med Suicidinos løsning.